Nå. Nu sidder jeg lige og gemmer mig her bag mine bøger. Og det er fordi, at det er i dag, er det den sidste sommerdag. Sådan officielt, ikke? Det er den, det måske være den 31. august. Og det er det nok ikke, når den her video kommer op. Men så ved I, hvad dag det i hvert fald er i dag, hvor jeg filmer det her. Og det fik mig sådan til at have lyst til at vise jer alle de bøger, som jeg har købt og fået i den her sommer. Det er nemlig 49 styks fra altså i juli og august. Det er meget, synes jeg. Så jeg vil lige lave sådan en lille haul med de forskellige bøger, som jeg har både købt selv og dem, jeg har fået som anmeldereksemplar. Så jeg starter med at vise jer de mange anmeldereksemplarer, jeg har fået de sidste 2 måneder fra Søde Forlag. Så tak for det. Og det er reklame. Den ordentlige stak, jeg sådan kommer til at vise jer fra nu. Det bliver vilkårlig rækkefølge, at de her bøger bliver vist i. Ikke noget med, hvornår jeg har fået dem, og hvem jeg har fået dem fra. Det bliver sådan, som stakken derovre, den ligger. Så, den første bog, Hvorfor flyver jeg ikke? Af Maj-Britt Jensen, som er et anmeldereksemplar fra forlaget Mellemgård. Det er en sådan personlig beretning om en pige, der har en spiseforstyrrelse, eller i hvert fald har haft. Og den er ligesom sat op sådan i sådan en dagbogs format. Så jeg ved ikke så meget, men jeg forestiller mig, at det ligesom er hendes historie fra A til Z, hvor hun ligesom tager sig igennem det her forløb med en spiseforstyrrelse i dagbogsformat. Så den lyder rigtig fint. Jeg kan godt lide de her personlige historier. Så den glæder mig til. Den næste, der ligger her i bunken, det er den her. Vild med dig af... Ja... Den her forfatter, som jeg ikke lige rigtig tør udtale. Jeg har set hendes bøger mange gange. Det er romance, tror jeg nok. Måske noget romcom, men i hvert fald romance. Jeg har set hendes bøger rigtig mange gange. De har tit sådan ligget i Netto og sådan nogle steder billigt, men har aldrig sådan rigtig tænkt mere over det end det. Men så, det her det er et anmeldereksemplar fra HarperCollins Nordic. Og... da de skrev, om jeg ville modtage den her, så var jeg alligevel sådan lidt nysgerrig på, hvad det er, den her forfatter kan, fordi hun kan tydeligvis noget. Og den lyder faktisk rigtig fin. Det er noget med en bryllupsfotograf, som selv lidt har mistet troen på, sådan, at hun kan finde kærligheden. Så i en helt anden genre, der har vi den her. Du er ikke fucked, du overtænker. Det er et anmeldelseplar fra forlaget Turbulens, og det er ham her, Søren Lynge, som har lavet noget, der hedder Lyngemetoden, tror jeg nok. Og det er simpelthen det her med, ja, overtænkning. Det tror jeg, vi er rigtig mange, der kender. Jeg kender det. Det gør næsten alle, vil jeg tro, uanset hvem du er, og hvordan du sådan, din personlighed ellers er. Men det er i hvert fald sådan en non-fiktion om sådan bekymringer, angst, stress, sådan nogle udfordringer, som jeg selv nogle gange bøvler lidt med. Så den glæder mig lidt til, om den kan give mig nogle gode metoder. Det er sådan en, hvor du, altså, så kan man skrive nogle ting ned og altså, lave nogle øvelser, og der er sådan forskellige gode ting. Den næste i stakken her, det er den her. Med døden til følge, som er et anmeldereksemplar fra forlaget Gutkind. Det er sådan, man kan næsten fornemme det, tænker jeg, på forsiden, men det er noget thriller-agtigt. Som lyder ret vildt. Og jeg er jo virkelig ikke, var ikke i hvert fald, måske skal vi ikke sige det i datid, jeg var virkelig ikke et thriller-fan. Jeg er en kæmpe kylling. Jeg kan ikke se gyserfilm. Jeg kan simpelthen ikke. Det der chok og sådan noget, jeg kan ikke sove i flere nætter efterfølgende. Så jeg tænkte også, thrillers på bøger, nok ikke lige mig. Altså jeg er jo sådan en, der ikke engang kan se Stranger Things, når det er blevet mørkt. Altså, jeg er en kylling. Men... Særligt til døgn med bøger har jeg jo fundet ud af, at jeg faktisk synes, det er virkelig fedt med de her sådan lidt spændings-thriller-romaner, hvor man sådan, særligt fordi det om natten der, selvfølgelig har kunne holde mig vågen. For eksempel med Verity, som jeg læste et af døgnene, som jo virkelig har det her creepiness. Og så lå den her der pludselig fra Gutkind som en overraskelsespakke. Jeg tror, det er sådan noget med en dreng, der er død, der måske hjemser de andre lidt. Don't know. Men virkelig spændende. Den glæder jeg mig til. Det
Det har jeg sagt til dem alle sammen. Den glæder jeg mig til. Men det gør jeg jo. Der er bare rigtig mange at komme til her. Nå. Lidt i stil med den anden, så har jeg fået den her. Kunsten at være fucking ligeglad journal. Mark Manson kommer fra Memories. Og det er jo ham, der har skrevet de her bøger. Og hvis man har fulgt mig lidt, så ved man, at jeg har læst den her og absolut ikke var fan. Så jeg er lidt spændt på den her. Men det er sådan en journal, hvor man kan også skrive ting ned og ligesom lave nogle øvelser. Og det tænker jeg lidt noget andet end at læse hans bog, fordi det her de jo så lidt mere op til mig selv. Så det er ikke som sådan en bog, det er mere en journal, men dog et andet eksemplar. Nå, så den næste. Af Ild og Vind af Julie M. Day. Det er jo anden bog, det her i Saga-kvartetten. Den første hed af, nu bliver jeg helt i tvivl, af blod og støv. Ej, hvad hed den første? Hedder den ikke det? Af blod og støv hedder den første. Jeg har ikke læst den første endnu, hvilket er vildt mærkeligt og lidt dumt, fordi den lyder virkelig god, og jeg har virkelig længe gerne vil læse den. Det er noget fantasy, sådan meget det her sådan episke eventyr. Det er lidt det, jeg sådan får vibes af i hvert fald. Og noget, ja, sådan lidt, jeg får sådan lidt middelalderlig-agtig sådan eventyr. Mega glad for. Glæder mig til at læse den. Synes, de er virkelig fine, de her forsider. Meget enkle, det kan jeg godt lide. Så ja, mega fedt. Og nu føler jeg lidt, jeg er nødt til at sige, at jeg også glæder mig til den her. Det har jeg måske sagt, fordi jeg har sagt til alle andre. Men kan vi ikke bare fra nu af, så ved I, jeg glæder mig til at læse alle de her bøger. Også den her. Så er der sådan en fin sag her. Alfons Åberg. Det er sådan, kan man overhovedet læse det, når det er sådan... Den store bog om Alfons Åberg. Det er 5 Alfons Åberg bøger i sådan en samlet fin udgave. Og det er jo sådan en meget sådan billedbaseret bog med... billeder. Det er jo sådan typisk det, der er en billedbaseret bog. Men det er jo Alfons Åberg, det var faktisk Gyldendal Family, som er dem, jeg har fået den her bog fra, skrev til mig med det, og først tænkte jeg selvfølgelig, Alfons Åberg, jeg bliver 27 lige om lidt. Måske er det ikke Alfons Åberg, der giver mig allermest sådan litterære oplevelser. Men så tænkte jeg også bare på, hvor meget jeg som barn elskede at se Alfons Åberg. Altså, Alfons Åberg er jo genial. Og prøv lige at se ham. Altså, hvor cute er han lige, ikke? Den kan virkelig noget. Og så tænker jeg, ved du hvad? Jeg kunne faktisk godt tænke mig at genopleve Alfons Åberg. Og så tænker jeg, sådan en fin samling her, det vil jeg da egentlig gerne have. Nå, lad os se, hvad der mere ligger. Den her. Ingen taler om det, som er et anmeldt eksemplar fra forlaget Falco. For det første, altså, den her bog er så vanvittig smuk. Altså, ja, virkelig. Den kan virkelig noget. Og så er det hardback også, som er virkelig fin. Det kan jeg jo godt lide, jeg elsker hardbacks. Den her er shortlistet til the 2021 Booker Prize. Ja, men det skulle være sådan ret mystisk, lidt sådan... fluffy-agtig roman, så vidt jeg sådan lige kan høre, og meget sådan noget, en portal til en eller anden verden og sådan noget. Det lyder sådan lidt weird, men det elsker jeg. Så, og den er ret kort, det kan jeg godt lide nogle gange, når bøger er lidt mærkelige, for det tror jeg, den her, uden helt at vide det. Alle de her bøger her må jeg så lige selv gå ind og også lige at læse præcis, hvad det handler om, fordi jeg ved det ikke, jeg læser ikke bagsideteksten, så jeg vurderer det ud fra ting, jeg hører. Så, en mærkelig bog. Kan I bruge det sådan noget? Den lyder... Jeg har hørt meget blandet om den, men jeg synes virkelig, den lyder... Den har noget nice over sig, som jeg glæder mig til. Ja. Og smukke bøger, altså. Så har vi den her. Duftapoteket nummer 6. Jeg har ikke fået læst femmeren endnu. Den står også derovre. Det her det er fra Straarup & Co. Og de her bøger er... Apropos noget, der er smukt, ikke? Altså, det er nogle virkelig, virkelig, virkelig flotte børnebøger, synes jeg. Det er sådan børne-middle grade-agtigt. Det handler om Lucy og hendes familie. Hendes lillebror Mats og hendes forældre, der flytter ind i et gammelt, stor villa. Villa Evi hedder den.
Og der opdager hun, og nu er det bare lige første bog, jeg lige sådan sætter ind i, der opdager hun nede i haven noget meget mystisk. Der er sådan et duftapotek. What? Hvad er det? Og så sker der alt muligt. Mega sådan magisk, hyggeligt, børn, der opdager alt muligt vildt, og rejser rundt og laver alt muligt. Og jeg var lige ved at dø. Jeg satte noget vasketøj over, som er nede i vores kælder. Og der ringede uret om, at det var færdigt. Så lige midt i den her store hole, var jeg lige ved at stille træfkone. Jeg var midt i at fortælle lidt om den her, så jeg ved ikke præcis, hvor langt noget, men det kan jeg jo så også se. I hvert fald så er det nogle virkelig, virkelig fine bøger om nogle børn, der opdager alt muligt vildt og rejser rundt og sådan meget magisk, virkelig skønne bøger. Så nu skal jeg lige læse 5'eren også. Den næste, kun for os, af Becky Albertalli og Adam Silvera. Det her, det er anden bog i, ja, det er efterfølgeren til Hvis det er os, som det er læst den i, jeg får lyst til at sige 2018, kan også være 2019, lille smule tvivl. Da den kom i hvert fald, der læste jeg den, og der havde jeg været i en reading slump på et par måneder. Og så læste jeg den og kom fuldstændig tilbage i et godt pace. Jeg har nok været i 19, så. Pas. I hvert fald så kom jeg virkelig tilbage i et godt flow. Den fik mig virkelig i gang med at læse igen. Så da den her blev annonceret, at den skulle komme, så var jeg sådan, den skal jeg bare læse. Den har jeg allerede læst. Skøn bog, foregår i New York. Queer, romance, sådan storby og meget sådan, den første er ligesom noget, hvor de her to gutter, det handler om, sådan skal finde hinanden. Og når du så læser den, så kan det jo passende tage fat i den her. Fordi den er faktisk en virkelig fin forestillelse. Den foregår 2 år efter, tror jeg nok, den første bog. Og af gode grunde siger jeg ikke så meget mere om den. Men jeg ender med at give den her 4 stjerner, så det er vel nok at sige. Jeg kunne rigtig godt lide den. Det var super basic, ikke det store plot. Men når du har læst den første og elsket den, så er det her en ganske glimrende fortsættelse. Så en lille anmeldelse også. Den næste er faktisk en, jeg glæder mig rigtig meget til. Den her. Dromedaren. Det er en novellesamling. Og jeg læser ikke vildt meget novellesamlinger. Alle mulige dygtige folk har været med til at lave den her. Så den tænker jeg bliver ret fin at se, hvad det kan. Det er jo også nogle gange en måde at opdage nye forfattere, som man ikke har læst før, om det måske kunne være noget, man skulle kaste sig ud i. Så, og det er et anmeldeksemplar fra Gyldendal, jeg ved ikke, hvad jeg fik sagt, men den her, den kommer fra Carlsen Puls. Ja. Hver dag en ny idiot. Og det er, jeg tror forfatteren, det er en, jeg tror, det er sådan lidt selvbiografisk. Lille smule tvivl. Men det er i hvert fald sådan noget med det her om livet og alle de der op- og nedture, der kan være. Sådan forstår jeg det. Jeg føler lidt, det er sådan en, igen sådan en form for selvhjælpsbog, der ikke er decideret selvhjælp. Det kan jeg godt lide. Endnu en strov på ko-ting. Den her. Et hav af bamsetårer. Men altså, tjek den lige. Jeg matcher jo et bogen. Fedt. Men se lige, hvor sød den ser ud. Igen, det her det er en børnebog. Men se lige illustrationerne i den. Det er sådan, jeg godt kan lide, når der virkelig... Ja. Det er noget med at være føle sig lidt alene, tror jeg. Og det er jo det, jeg godt kan lide sådan nogle børnebøger, når der er en eller anden... man allerede som barn kan lære lidt om nogle følelser. Så den glæder mig også til. Den her. Kære Nemesis, som er et andet eksemplar fra Flamingo. Og jeg skal være ærlig at sige, lige da jeg så den, så tænker jeg, ja, det er fint, den kommer over at stå på hylden, og så er det ikke sikkert, at jeg nogensinde kommer til at læse den. Fordi den taler overhovedet ikke til mig. Men så har jeg bare set den nævnt af så mange bloggere lige pludselig, hvor god den er. Så nu har jeg alligevel lyst til at læse den. Og den lyder egentlig også spændende nok. Noget med nogle ærkefjender og noget kærlighed og sådan noget. Så er der 2 bøger her, som jeg lige viser på samme tid, som Lindhardt og Ringhoff var så mega søde og sendte til mig som en overraskelsespost, og jeg var ved at skrege nærmest, da jeg så de her bøger, fordi jeg har så længe gerne vil læse Vølvens Vej. Så sendte de mig den første, og nummer 2, som faktisk udkommer i dag. Det gør den så ikke, når I ser videoen, der er den udkommet. Men den udkommer i dag.
Og de har bare fået så meget ros. Og nu er lige, jeg ser meget godmorgen Danmark. Ja. Og i dag, fordi selvfølgelig den her udkommer, var Anne-Marie Vedsø Olesen, som er hende, der har skrevet bøgerne. Hun var i Godmorgen Danmark for at fortælle om det. Og så siger hun så, og det ved jeg ikke, om det er bare mig, der har misset alt, det er sikkert, at de også bliver til en tv-serie. Så den næste bog, jeg læser, det tror jeg bliver den her. Så jeg også kan få læst den her. Så meget godt om dem har jeg hørt. Det var en dejlig sætning, jeg lavede der. Sådan lidt Yoda-agtig. Ja, det er jo nordisk mytologi, hvis jeg lige skal sige lidt. Nordisk mytologi blandet med noget fantasy. Og jeg elsker nordisk mytologi. Den her, Ildfødt, som er et almanakspar fra Straarup & Co. Og hvis man ikke, jeg ved ikke, den er ikke særlig meget, det er noget fantasy, middle grade fantasy. Og den her har jeg ikke læst endnu, fordi jeg kan ikke huske præcis hvornår. Der må jeg lige gå ind og tjekke hos Ordharmoni og Bogdoktor. Men de laver et read-along af den her bog og oplagt at være med der. Den her var den sidste Straarup & Co, tror jeg nok. Nej, det var det ikke. Den her, det er i hvert fald en Straarup & Co. også. Det er de her letlæste klassikere, og det her er så en verdensomsejling under havet. Det er sådan nogle, det her det er Jules Verne, men genfortalt af Mae Bylock, eller noget i den stil. Jeg har flere af de her letlæste klassikere, og den her, må jeg indrømme, den havde jeg rigtig meget lyst til at få, fordi at jeg læste Datter af Dybet i foråret engang, vinteren-agtig, den nyeste Rick Riordan. Og så tænkte jeg, at det kunne måske være meget fedt. Den er ligesom baseret på den her. Sådan rent, ja, det er ligesom den, der tager udgangspunkt i. Så jeg tænkte, måske er det meget fedt at få klassikeren, men nice lige at hoppe over, hvor gader er lavest, og læse den som en lidt læst børneklassiker. Så fedt. Der er mange, hva'? Vi er ved at nå bunden af anmeldelsesplanen, så er det så bare lige alle dem, jeg selv har købt også. Men den her bog har jeg fået af forlaget Aronsen og Aron, det her forlag. En lille smule tvivl om, hvordan man udtaler det. Men det her, det var en overraskelsespakke, jeg ikke lige vidste noget om. Langsomt lukker jeg døren, hedder den. Helt vildt fin paperback. Hardback hedder det her. Men prøv lige at se den indeni. Det var fint. Og den er også rigtig fin udenpå, synes jeg. Langsomt lukker jeg døren handler om, hvor uforberedte vi er på vores reaktioner, når det værste egentlig sker, og hvor lidt vi egentlig kender dem, der står os nærmest. Den lyder fin. Relativt kort bog. Det kan jeg godt lide. Så den er jeg også glad for. Nå, så har vi endnu en Mark Manson-bog. Og jeg skal være helt ærlig og sige, at jeg ved ikke, om jeg får den læst nogensinde. Det er fra Memories. Og det her, det handler om at date. Og særligt til mænd, tror jeg nok, at den er skrevet. Ja. Jeg havde så dårlig oplevelse med Kunsten at være fucking ligeglad, at jeg ikke ved, om jeg får læst Kunsten at være fucking ærlig. Men den er der, og måske gør jeg, måske gør jeg ikke. I hvert fald dejligt jo at få den. Så tak for det i det mindste. Endnu en bog fra Aaron Søn, eller hvad den hedder, som jeg synes er så sindssygt flot. Je m'appelle Agneta hedder den. Og har hørt så meget godt om den her. Ja. Jeg tror, det er sådan lidt det, jeg sådan forstår lidt af den, er lidt, at det er noget, det er noget realisme, med noget meget sådan det her, hvor vi følger noget, en del af et udsnit af, ligesom, af livet. Og det kan jeg godt lide. Sidste anmeldeksemplar. Det var så også kun, hvor mange var det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 22 anmeldeksemplarer på de her 2 måneder. Og det bliver kun værre nu jo. Altså det ved jeg jo, efteråret, det er virkelig højsæson, ikke? Nå, den sidste, det er den her, også fra Straarup & Co. Alma Frank, en flyvende far og en flyvende fars hemmelighed. Det her, det er nummer 2 i serien om Alma Frank, og jeg har ikke fået læst den først endnu. Den har jeg også stående, også et andet eksemplar. Og nu er igen lidt ligesom med andre det der med, når man lige får nummer 2 bog, så bliver man sådan, okay, så skal jeg også læse den første. Jeg synes, den er vildt fin. Nå, så er det jo også sådan, at bare fordi man får en stak på 22 bøger fra forlagene, så er det jo selvfølgelig ikke nok. Man begynder jo ikke at læse, fordi man får bøger gratis af forlag. Man begynder at læse, fordi man elsker bøger, og man ikke kan lade være med at købe dem. Så, her kommer stakken, jeg selv har købt. Ja. De første 2, der lige ligger her, det er de her, Vi skulle have været løver, og Jeg er Leona,
som jo var en del af overlevelseskittet og fællesbogen til Et døgn med bøger. Det er nogle super fine bøger, jeg selvfølgelig har læst, og det har jeg allerede måske set i mit Et døgn med bøger vlog. Hvis I ikke har set den, så har jeg lavet sådan en. To 4-stjernede oplevelser endte med. Jeg er måske lidt sådan over i, om det måske, den er måske en 3-stjernede, når jeg lige har tænkt lidt. Men endnu en bog, jeg har læst, og faktisk til Et døgn med bøger, og selv købt i Firenze. Nej, det er løgn. Jeg købte den i Siena, men i Italien. Er den her graphic novel, White Bird, som er, har simpelthen så fine illustrationer. Virkelig anbefalesværdig graphic novel, hvis man står og leder efter sådan en. Det er en Wonder Story, altså bogen Wonder, som er skrevet af R.J. Palacio. Det handler om Julians mormor, som var jøde. Og så hendes historie om hele det her med den forhold ligesom under besættelsen og foregår i Frankrig. Super, super, super fin, og den kan vi ikke anbefale. Den næste dig i stakken her har jeg ikke læst endnu. Og det er den her, The Fine Print. Kan man se, om den kan fås her. The Fine Print af Lauren Asher. Dreamland Billionaire Series. Og jeg har set den rigtig mange steder på, rundt omkring på Instagram særligt. Og fik mega meget lyst til at læse den. Og så åbnede lige og fandt ud af, at den foregår i et forlystelsespark-agtigt, tror jeg. Synes jeg lød rigtig nice. Altså, se lige. Det er første side. Der står her, at det er den første bog i en serie af spicy standalone novels featuring three billionaire brothers. Den her bog fandt jeg i, det var i Firenze, A Winter's Promise af Crystal Dabbers, måske. Mega flot bog. Det skal jeg ikke afvise, at det måske var derfor, jeg faldt over den. Men jeg har faktisk også hørt rigtig mange fine ting om den. Det er fantasy, og det er det, jeg ved. Jeg er virkelig god til at lave de her videoer. Jeg har købt en bog. Nå, men den har fået rigtig gode anmeldelser, og jeg tror nok, det er en fransk bog oprindeligt, faktisk. Og det kan også altid noget at ligesom læse nogle bøger, som originalt var et andet sprog end engelsk, synes jeg. Og man kan næsten fornemme lidt, at det er sådan noget i en, sat i en anden verden. Og det kan altså virkelig noget. Så ja. Endnu en bog, jeg købte i Italien på min sommerferie. Den her Love and Gelato, som jo foregår i Firenze. Og jeg købte den i Firenze, så... Ej, hvor smukt, hva'? Det er romance. En pige, der flytter til Firenze. Starter på universitetet der. Og har det nice med det, tror jeg. Så er der garanteret alt muligt. Total kærlighed, total sommerromance. Den kunne jeg ikke lige stå for, og slet ikke når nu jeg var i Firenze. Og jeg tror faktisk nok, nu er jeg en lille smule tvivl om, hvem der er udgivet. Måske Turbine, måske Alvilda. Jeg er en lille smule tvivl. Og inden jeg tog på ferie, der bestilte jeg en ordentlig bunke bøger hjem fra Amazon. For det havde jeg lyst til. Den ene af dem, det var den her. Take Me Home Tonight af Morgan Matson. Jeg har opdaget, at der er rigtig mange, der ikke kender Morgan Matson. Men Morgan Matson er forfatteren bag Since You've Been Gone og og nogle andre bøger. Amy and Rogers Epic Detour, og så er der, hvad fanden er den der med sommer? Second Chance Sommer, som faktisk virkelig er en af mine favoritter. Og The Unexpected Everything og Save the Date, tror jeg, det er noget gode. Morgan Matson var en forfatter, jeg i hvert fald opdagede for nogle år siden, fordi hun var overalt, særlig med Since You've Been Gone, som altså er en super fin bog. Hun laver romancer, ja, og totalt sådan sommerromancer. Og da jeg så den her bog var udkommet for det første, jeg synes, den har, jeg elsker forsiden, foregår i New York og er, ja, det er egentlig for mig det nok. Jeg elsker bøger, der foregår i New York. Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg elsker også New York helt vildt. Så. En bog, jeg har læst. Point of Retreat, som er anden bog i Slammed-serien af Colin Hoover. Den her købte jeg også i Firenze. Jeg købte Slammed for nogle måneder siden. Læste den og var overraskende glad for den. Det er noget af Colin Hoovers YA, som jeg altså ikke skriver vildt meget af. Så det var jeg lidt spændt på. Men kunne rigtig godt lide den. Så jeg skulle selvfølgelig have fat i toren, som hedder Point of Retreat. Og så er der treeren også, der hedder This Girl, som jeg mangler op. Det er en serie, YA-serie, der handler, det er også romancer, ligesom Morgan Matson, nej, Colin Hoovers andre bøger.
Men så er der selvfølgelig altid nogle twist. Det er bare på en anden måde. Det er ikke det her dark twist, som der tit er i hendes bøger. For det er YA, det her. Endnu en bog fra Firenze. Det er Pet, som jeg ikke vil kaste mig ud i, hvad forfatteren hedder. Men den er ret tynd, og den lyder virkelig god. Noget med nogle monstre og sådan noget. Altså sådan en børnebog. Jeg får totalt jo vibes til, hvad hedder det, A Monster Calls af Patrick Ness, som jeg elskede. En af mine favoritbøger. Så jeg ved ikke, om der overhovedet har noget i samme stil, men det er vist også noget middle grade-agtigt børnebog. Så den glæder mig vildt meget til at få læst. Hvad har vi så herovre? Det var en bog, jeg læste på sommerferien, det her. Og også en del af mit store Amazon haul. Det er Sarah Dessen, Along for the Ride. Sarah Dessen er en forfatter, jeg også opdagede, lige da jeg nærmest startede på Bookstagram i 2014. Der var hun virkelig overalt. Det er hun overhovedet ikke længere. De er virkelig gode til sommerlæsning, kan jeg så sige. De foregår rigtig meget, mange af dem om sommeren. Og det gør den her også. Det er ligesom en... Og det er alle sammen standalones. Det er en pige, der tager hjem til sin far og hans nye kone, der bor i, jeg kan ikke lige huske, hvad byen hedder, men sådan en rigtig strandby med en strandpromenade og sådan noget. Og hun har ikke et specielt godt forhold til den her far, men det, han har lige fået et nyt barn med sin nye kone, som hun så gerne vil besøge. Så bor hun der en måned. Hun sover virkelig dårligt. Hun kan ikke sove om natten. Hun har sådan lidt søvnbesvær der. Så hun bevæger sig rigtig meget ud i det her landskab om natten. Og der møder hun sådan en fyr, som heller ikke kan sove. Og ja. Super fin bog. Meget, meget enkel. Men den kan også anbefales. Så kommer vi til noget, som jeg jo virkelig er blevet forelsket i år. Det er først i år, at jeg har opdaget, hvor fantastisk Frederik Backman er. Så da jeg fandt Britt Marie var her til 70 kroner bog i dag, så sagde jeg haps, fordi det er nok, nu er det nok ved at være den sidste bog, jeg mangler at læse af ham. Frygteligt. Rigtig fint, og jeg kommer til, fordi jeg har nemlig også købt, hvis jeg kan finde den. Jeg fandt nemlig samtidig min mormor hilser sig, undskyld, 70 kroner. Og de her hænger også en lille smule sammen, så man skal læse den her først, fordi der er Britt Marie en karakter. Du kan garanteret læse dem i den anden rækkefølge også. Det er ikke, fordi jeg tror ikke, det spoiler alt muligt, men jeg vil anbefale, uden at have læst den her endnu, at læse den her først. Også fordi, at den her bare er fantastisk. Den er simpelthen så skøn. Altså, det er blevet en af mine Backman-favoritter. Handler om mormor, som er på forsiden her, og så Elsa, hendes barnebarn. Og det forhold, de to har, hvor de blandt andet har opfundet sådan et fantasi-univers. Og den er bare så mega fin. Altså hele bogen er fra Elsas perspektiv, og det er jo bare fantastisk. Så jeg skal læse den her på et tidspunkt, men jeg giver det lige lidt tid, fordi jeg har brug for mere Backman i mit liv. Så har vi her en Taylor Jenkins Reid-bog. Der har jeg en mere et sted. Jeg skal lige den her. One True Loves og Maybe in Another Life. Og jeg er blevet til Taylor Jenkins Reid fan i år, ligesom alle andre, fordi jeg har både læst Daisy Jones and the Six, Evelyn Hugo's 7 Ægtemænd og Malibu Rising. Malibu Rising er en af de bedste bøger, jeg har læst i år. Maybe in Another Life er noget med en, der møder en fyr, hun kendte tidligere, og så følger den sådan to spor, hvor hun enten tager med den her fyr hjem og får et slags liv, eller ikke tager med fyren hjem og får et andet slags liv, tror jeg nok. Så er der sådan to sideløbende historier. Det lyder mega nice, synes jeg. Så mega spændende også. Og One True Loves handler om en, der mister sin store kærlighed, og finder så en ny stor kærlighed, og så dukker den anden kærlighed op igen. Og hvad gør man så? Fordi hvem, altså når nu det er den eneste ene, kan man så godt have det to gange? Super fine romancer garanteret, og der er altid lidt mere lag, og de er altid sådan lidt historiske i deres tone, det kan jeg rigtig godt lide. Så har vi en bog her, The Prom, som jeg har set overalt, og aldrig nogensinde været interesseret i. Men så var den til 10 kroner i bog i det, og altså 10 kroner, tænker jeg, okay, så må jeg give den en chance. Og jeg endte med at lytte til den, og den var faktisk enormt fin. Sådan en 3-stjernet oplevelse, men
Det handler ligesom om en... Man følger to karakterer, som er kærester. Det er to piger. Og de bor i... Jeg kan ikke huske, hvilken stat det er. Det er i hvert fald en stat, der ikke er super glad for homoseksuelle, som i overhovedet ikke. Sådan trigger warning, homofobi. Og så er der prom, og der må du under ingen omstændigheder følges med en af samme køn. Det vil de selvfølgelig gerne. Det skaber rimelig meget problemer. Så er der så en musical-trup, nogle skuespillere fra Broadway, der kommer og skal hjælpe med at få arrangeret et prom for homoseksuelle. Der er sådan, det er sådan lidt to. Ja. Men den er faktisk super fin, og jeg synes egentlig, det tager nogle gode sådan ligesom overvejelser op. Så egentlig overraskende fin bog. Endnu en Amazon Hall-bog, Cemetery Boys. Og den har jeg virkelig vil læse i mange år. Den er også vildt fin. Altså, se lige. Super fin. Hardback. Det er også, det er noget queer, jeg tror nok det er noget med en transkønnet måske. Og noget med noget spøgelse og nogle forskellige ting. Og den har jeg i hvert fald planer om at læse her til efteråret, sådan måske oktober måned-agtig, sådan lidt Halloween-bog. Jeg går ellers overhovedet ikke, som I slet ikke, op i Halloween. Jeg er faktisk fuldstændig ligeglad med Halloween. Igen, det der med at være en kylling. Men jeg tænker alligevel, det kunne være en god efterårsbog, det her. Så den glæder mig vildt meget til. Vi fortsætter i Amazon Hall her med The Last Night at the Telegraph Club. Det er sådan en bog, som jeg også bare har set rigtig mange sådan lægge billeder op af, men ved egentlig ikke ret meget om den andet, end at det er en queer bog. Jeg tror nok, der er noget med noget både racisme og homofobi og sådan noget, og det jeg synes tit, bøger, der har sådan nogle lidt tungere emner på den måde, er ret gode. Og så er den vildt flot, synes jeg. Jeg kan virkelig godt lide forsiden. Så er der noget middle grade, jeg fandt herhjemme faktisk, og det er ikke så tit, man finder sådan middle grade hardbacks i Danmark, synes jeg. Og den havde jeg lige set en britisk YouTuber tale om. The Marvelous hedder den. Og jeg får sådan total Amari-vibes. Og jeg kunne virkelig, virkelig godt lide Amari og Nattens Brødre. Det her det er sådan lidt også noget med at måske at starte på en eller anden skole. Eller i hvert fald på en eller anden måde finde ud af, at man har nogle evner. Se lige. Det er så smukt. Der er noget illustrationer i også. Det lyder som en super skøn middle grade, så den glæder mig helt meget til. Jeg har været lidt i humør til noget middle grade fantasy for tiden. Sådan lidt ligesom Nevermore og Mari og sådan nogle bøger. Vi kan lige så godt fortsætte med det der Amazon Haul. Der er nemlig også den her The Jess Show, som jeg også havde set rigtig mange steder. Det er en bog om en pige, der lever i en fiktiv verden, kan man vel sige. Altså hendes liv bliver ligesom optaget og sendt ud til andre, uden hun ved det. Total Truman Show, som jo er en genial film, hvis ikke jeg har set den. Altså, The Truman Show er en af de bedste film, der er lavet, synes jeg. Det her med netop at være sådan, altså, være underholdning for andre. Altså, det lyder bare helt vildt sjovt. Noget af This Is Not The Jess Show. Så jeg forestiller mig, at der sker et eller andet, hun måske opdager det eller et eller andet. Jeg tror måske, det her var den sidste i mit Amazon haul, men The Sad Ghost Club, som er en graphic novel, super fin, handler om det her spøgelse, og handler meget om angst og depression, men har sådan en meget fin måde, synes jeg. Jeg har læst den, og har en meget fin måde ligesom at portrættere, hvordan det er at være i sådan en verden, der er lidt trist. Så... Og bare roligt, det er ikke bare en trist historie, der sker alle mulige fine ting. En bog er købt i Italien, i Siena. The Wizard of Oz, men i den her vildt smukke udgave. Jeg har allerede en rigtig, rigtig flot udgave af The Wizard of Oz. Men den her udgave er bare vanvittigt smuk. Er det Puffin Classic måske? Det kunne det godt være. Ja, jeg elsker The Wizard of Oz, det er klart. Mit favorit eventyr. Hvis ikke jeg læste den, så er det altså simpelthen det skønneste eventyr. Det er jo det her med Dorothy, der bor i Kansas, og så kommer hendes hus op i en tornado og lander i Oz, som er det her magiske sted. Og der møder hun så, hun skal så finde The Wizard,
for at komme hjem igen, og undervejs så møder hun de her forskellige personer, som hun ligesom følger. Hun har sin hund Toto med sig, og den er bare... Det er simpelthen det skønneste eventyr. Queer, mere queer litteratur. Jeg har virkelig været i humør til sådan queer bøger for tiden. Jay's Gay Agenda. Jeg har længe haft mine øjne på den her. Jeg kan rigtig godt lide forsiden. Det her sådan grafiske, synes jeg er virkelig, virkelig smukt. Jeg tror, at det umiddelbart bare er en romance imellem umiddelbart de her to gutter. Men jeg tror, jeg får sådan lidt Simon versus The Homo Sapiens Agenda vibe af den. Den har også i bogen, fordi jeg lige smugkiggede en lille smule, der har den også sådan nogle ting her, ikke? Altså det her, det er hans gay agenda. Altså, men det her med, at der ligesom er nogle, ja, sådan noget tegnet i noget af bogen, som bryder det lidt op. Der er noget mere her. Det kan jeg godt lide. Så har vi den her kæmpe bog. The Mindfuck Series, som jeg jo allerede har talt en del om, så jeg behøver ikke sige ret meget, tror jeg. Dark romance, thriller, super makaber, lidt fucked up historie, som faktisk har overraskende meget dybde. Der er 5 bøger i den her. Den står nemlig af 5 bøger i den her serie, og de er alle sammen sådan noget 120-170 sider lange, de her bøger, så de er rimelig simple at kom i gang med. Det her, det er det her samling af dem alle sammen. Jeg tror, det er noget form for selvudgivelse, fordi den er meget tung, og den har de her helt hvide sider. Og ja, forsiden er helt ufattelig grim. Men den er pænere end hver bogs enkeltvise forside. Prøv at gå ind og find det på Goodreads eller sådan noget. Det er sindssygt grimt. Der er sådan lidt småt, og der er noget skørt romance mellem en seriemorder og den FBI-agent, der efterforsker de her seriemord, som jo bare er, ja, det er sådan lidt twistet, ikke? Men overraskende nok, så er der virkelig mange lag i den her bog, som går dybere ned end bare sådan lidt gakket romance. Så jeg kan kun anbefale den. Jeg var virkelig begejstret for den. Jeg læste den som body read med Ordharmoni, som er hende, der skal have alt credit for, at jeg opdagede den her, fordi det var hende, der skrev til mig: Julie, den her, den skal vi body read. Er du med på det? Det skulle vi, det gjorde vi, og jeg elskede det. Og det gjorde hun også. Jeg tror, vi begge to endte på 4 sådan overordnet. Altså overordnet 4 stjerner. Nu er altså ved at nå i bund. Vi mangler 4 bøger. Yes. Endnu en Firenze købt bog. The Iron Widow. Som jeg skal da være meget ærlig at sige, at jeg købte og opdagede, fordi at coveret er så absurd smukt, ikke? Det her sådan lidt ildagtigt drage, virkelig, virkelig smukt. Jeg ved ikke så meget andet om den, end at det er fantasy. Det er i hvert fald noget asiatisk inspireret på en eller anden måde. I hvert fald virkelig fint, og nu går vi jo ind i efteråret, som jo er den årstid, og så ind i vinteren også, hvor jeg stort set udelukkende læser fantasy og dystopier og sci-fi og sådan noget. Så er jeg en meget sæsonpræget læser, som læser rigtig meget romance og sådan noget i sommeren. Contemporaries og sådan, ja. Og så går jeg over til lidt mere tungere sådan fantasy i de kolde måneder. Men der er faktisk lige en omgang romance mere her. Book Lovers af Emily Henry. Og Emily Henry er absolut ikke en forfatter, jeg har været specielt grebet af. Altså hun har jo skrevet de her Strandlæsning og Dig og mig på ferie, tror jeg nok det hedder. Er det ikke det? Jo. Og jeg har bare ikke overhovedet haft lyst til at læse dem. Altså, og det er ikke, jeg ved ikke rigtigt, fordi der er mange, der virkelig har elsket dem, og Strandlæsning har jeg hørt flere have som sådan den bedste bog, de nogensinde har læst. Så, ja. Men, så jeg den her, Book Lovers, og den har jeg nemlig hørt rigtig meget godt om, og bøger om bøger. Elsker det. Så, ja, den skal jeg prøve. Det er 100% romance, og det gør mig ikke noget, og så har den bare det her vildt lækre cover. Det kan jeg virkelig godt lide, og er sådan lidt, ja, lækker. De 2 sidste bøger, jeg har gemt i det her haul, det er fordi... Okay. Jeg hedder ikke, skal jeg starte? Jeg starter bare med den her. Den her bog. Jeg elsker den. Hvis I følger med på min Instagram, Bogfeber, så... og det gør I jo nok, fordi hvorfor skulle jeg ellers være her? Så er det her Tomorrow and Tomorrow and Tomorrow, Tomorrow and Tomorrow and Tomorrow af Gabrielle Sevin.
en bog, jeg købte, fordi at hun har skrevet en af mine absolut yndlingsbøger, The Storied Life of A.J. Figgery. Og da jeg så, at det var samme forfatter, der havde skrevet den her ufattelig, ufattelig smukke bog, altså fordi, wow, ikke? Så skulle jeg selvfølgelig have den. Og jeg havde hørt mange sige, at det var en af de bedste bøger, de nogensinde havde læst. Men jeg gik sådan ret åben ind til den, også fordi jeg elskede hendes A.J. Figgerys bogen der så meget. Så jeg tænkte, okay, jeg går totalt åben ind i det, men den her forfatter, hun skriver så vanvittigt godt. Altså, det er vanvittigt flot sprog. Jeg elsker det virkelig. Alle forlag udgiver lige den her på dansk også, fordi alle har brug for at læse den her bog, som er så smuk. Udgiv med det her cover, please. Vi skal næsten lige se også. Altså. Alle bøger burde have sådan et her endpaper. Ja. Den her bog er kommet på min all-time favoritliste, uden tvivl. Jeg har desværre, kan man sige, for den her bog læst Et lille liv i år, som jo... Et lille liv, ikke? Bedste bog, jeg nogensinde har læst, tror jeg. Så den her kommer altså ind på en anden plads i år. Men kæmpe stor anden plads. Helt, helt fantastisk. Jeg ved ikke, hvor meget jeg skal sige om den. Fantastisk sprog, fantastiske karakterer, skønt plot. Altså, det er det bedste bogkøb, jeg har lavet. Punktum. Og så bliver vi lige ved den forfatter, fordi... jeg havde selvfølgelig lyst til at læse noget mere af hende, så jeg købte den her Elsewhere, som er hendes YA. De andre er mere sådan voksen litteratur. Det her, det er YA. Jeg fik slet ikke sagt, den her, den handler om... jeg elsker den bare. Den handler om de her to, det her vennepar, Sadie og Sam, der møder hinanden på et børnehospital, hvor Sam er indlagt, og Sadies søster er indlagt. Der mødes de over Super Mario, hygger sig helt vildt meget med at spille det, danner et venskab, og så centrerer den sig egentlig bare om videospil, deres venskab og det liv, de har. Og jeg tror, man følger dem i sådan 10 år. Mere vil jeg ikke sige, læs den. Tilbage til Elsewhere, som er YA, handler om den her pige, som Liz, jeg læser den lige nu, og jeg kan ikke huske, hvad hovedpersonen hed. Det siger altså ikke noget om, hvordan bogen er, fordi jeg synes faktisk, bogen er virkelig god. Den handler om Liz, der dør. Det er plottet. Det er ikke, jeg sidder ikke og spoiler noget som helst. Hun dør, og så havner hun i det her Elsewhere, som er et sted, du kommer hen, når du dør. Jeg tror ikke, jeg behøver sige så meget mere. Altså, der er mange ting, der følger med det. Og det kan virkelig noget af det her sådan lidt overnaturlig realisme, kan man sige. Så her har vi dem. Altså, de 49 bøger, som jeg har fået og købt de sidste 2 måneder. Og jeg håber, at det har været okay at se mig tale om bøger, uden sådan rigtig at fortælle det helt store om dem. Men 49 bøger, det stopper jo nok ikke der, tænker jeg. Jeg tænker, at der kommer rigtig mange bøger i løbet af efteråret også. Og det er skønt, og tusind tak til forlagene, der er så mega nice til at sende gode bøger min vej. Så vil jeg egentlig bare sige alt det der, man skal sige, ikke? I må gerne like og alt det der andet, man nu gør, fordi det er da bare rart at vide, at nogen gider at se det, man laver. Men kan I have en god dag derude? Køb en masse bøger, nyd dem, elsk dem, læs dem. Ses!